Adesso mi piace un giambazzetto. Fordi det er godt i sådan et sted, hvor jeg har også set, at der er et par stykker, der har fået billeder af rørbrønden. Ja. Hvad er det her? Men har du set det i år, altså hvad er det at se flyve? Rørbrønden? Ja. Ja. Der er kun hørt det. Fantastisk lyd. Ja. Jeg har også været heldig at se både Blåhavn til Bibilla og både Blåhavn til Køkken. Ja. Men de skulle ikke nænde, skal ikke mig sådan. De sætter sig ikke stille og lader sig fotografere. Ja. Yeah.